Mit første musiske indslag starter lige her, hvor jeg går nu. Eller måske ikke lige her. Det er et græsområde, som er en fodboldbane. Vi midt der i skoletiden op på Ganløs skole, der startede det hele sådan set med min tvillingbror John og min storebror Kim. Og vi havde dannet et band, der hed Skeleton Band. Og det var sådan set min far, der var bekymret, tror jeg. Min mor var ikke, men mest min far, tror jeg, fordi vi havde lidt krudt i røven. Så han havde fundet en gammel guitar, som han smed ind på værelset til os, og fandt nogle gamle trommer til Kim. Og ja, så var den ligesom startet. Vi dannede Skeleton Band og øvede nede på Ganløs skole. Det var den lokale pedel på skolen, der syntes, vi var nogle fine fyre, så han skaffede et sted, vi kunne øve. Så det gjorde vi. Og det handlede om at stille borde op og sætte anlæg op. Så det var ret fedt. Og vi kom i lokalavisen med fotoer og det hele. Det var vi ret stolte af. Og ellers så brugte vi al vores tid her på banerne i Ganløs med at spille fodbold. Og prøve at banke Stenløs og Ølstykke og alle de andre. Jeg tror, vi var ret gode. Min storebror var i hvert fald god. Ja, Skeleton Band var, fordi vi var så tynde, skal jeg lige huske at sige. Så nu prøver jeg, om jeg kan forsere barken igen. Hey. Hej igen, nu er jeg kommet op ad bakken. Det var en lang bakke. Det største var måske i hele den der Skeleton Band-tid der. Det tror jeg måske var, da min tvillingbror og jeg, vi kom i Ekstrabladet, fordi at min mor havde set, at der var en konkurrence inde i København, om der skulle findes nogle nye talenter til en musical. Jeg kan ikke huske, hvad musicalen hed. Og der endte vi inde til audition der. Der har vi været en 14 år, tror jeg. Vi kunne ikke synge, synes jeg. Men vi sang noget Elvis, og de tog os selvfølgelig ikke. Men det gode var, at Ekstrabladet var der, og de lavede en reportage om det, med min mor stående i baggrunden. Og kom fra en lille by og være i Ekstrabladet, det var stort. Og det andet største med det lige for den periode med Skeleton Band, det var, at vi spillede til Slagslund Festivalen. Og vores anlæg blev hentet på en gammel trailer med tyrelort på, kunne jeg huske. Og det stank rigtig meget. Men vi fik spillet, og min farmor og farfar så det. Min farfar synes, det var lidt højt, og min farmor var ret stolt. Så det var nogle af de mest spændende ting. Vi skal lige have luften, det var fandme en hård bark. Hey.